og så laver du et svar jo til mig, så får vi mega mange views. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal starte den her video. Det bliver nok meget svært for jer at høre. Men ja. Jeg har taget et vinglas. Og en slots øl. Ja. Så. Skål. Ej, der er skum nu. Kan man ikke fjerne det? Jeg gider ikke have det der skum der. Har vi ikke en saks eller en gaffel eller noget? Vi skal have sådan en lille snak i dag, og til det, der har jeg købt nogle vafler. Fy for helvede. Ej, fy for helvede. Jeg troede, de smagte froren. Nå. Hvor skal vi starte? Mig og Elias, vi er blevet uvenner. Mig og Elias, vi har ikke snakket sammen i 12 måneder. Vi har været uvenner før, det var så godt nok bare et år, men vi har ikke snakket sammen i et helt år. Og det kan jeg godt, så jeg kan godt forstå, at I sidder og tænker, okay, men I laver holdet video sammen konstant i et år. Hvad sker der? Hvordan? Og det er simpelthen gamle videoer, som vi lavede for længe siden, og jeg tænkte sådan lidt, det er gamle videoer, jeg havde ikke andet at lægge op, og min kanal var ved at dø, og så kan vi lige så godt lægge det op jo. Og så tænker jeg, ved du hvad, fuck om vi er uvenner, så lægger jeg det op alligevel. Så det gør jeg. Det har jeg gjort et år nu, og jeg er meget ærlig. Altså, jeg gider ikke sidde her og lyve. Ja. Men vi kommer i hvert fald ikke sådan til at snakke sammen igen. Jeg kommer sådan hjem fra skole, og jeg siger til ham, Elias, der er ingen grund til, at vi blander vores følgere ind i det her. Men så tænker jeg bare, fuck dig, altså. Jeg ved ikke, det kan godt være lidt svært, når man har en kanal sammen og sådan noget. Men altså, jeg ved ikke. Jeg kommer sådan hjem fra skole, og så er han bare derhjemme, sådan. Og det synes jeg bare er irriterende, når det ligesom er min ting. Altså, jeg kommer hjem fra skole, det er ligesom mit moment der, ikke? Og så er han der bare. Og jeg ved ikke, om det er fordi han er der, fordi jeg er der. Eller om det er fordi han bare bor her, og egentlig bare har værelse, og ligesom også, ja, bor der. Men altså, jeg synes bare, det er mærkeligt, at han skal, du ved, han skal komme sådan et sted, hvor det ligesom er mig, der ligesom er her. Og så er det godt, at han også bor her, men det, altså, det har været svært i så lang tid at skulle lægge en facade op for alle jer, der ser med, alle vores venner og familie og sådan noget, at skulle have en facade på hver eneste gang, man er ude sammen. Det har været svært. Og til Guldtuben, der var det specielt svært. Det har været sådan lidt akavet det hele, fordi, ja, fordi vi ikke snakker sammen, jo. Vi vinder, ikke? Men til Guldtuben, Der var det hårdt, og det kan godt være, at vi ligner, at vi er gode venner, og du ved, og vi snakker sammen og sådan noget. Men vi fulgtes faktisk slet ikke hen til Guldtuben. Og der var også mange af de andre YouTubere, som var sådan lidt, åh, hvorfor snakker I ikke sammen, agtige, men du ved, lige snart der kom kamera på eller sådan noget, så var vi bare sådan, ja, vi venner, ikke? Men det er hårdt at holde den mere, jeg kan simpelthen ikke holde den mere. Nu er vi udvendt så lang tid, og nu synes jeg simpelthen, at I skal have det at vide. Det er svært at holde en facade på. Og jeg er et ærligt menneske. Jeg er ærlig. Jeg vil gerne være ærlig over for jer, og så sige,
sandheden, som jeg jo altid har været så skidegod til. Jeg siger ikke, at mig og Lise ikke kommer til at snakke sammen igen, men vi kommer nok ikke til at snakke sammen før om... Det ved jeg ikke. Om 10 minutters tid, når jeg er færdig med at filme den video her. Pointen er bare... I må have det godt. I skal huske at være ærlige over for hinanden. Det er det vigtigste. Like videoen, hvis Boris og jeg... For helvede. Og så vil jeg gerne have, at I liker videoen, hvis det er, I gerne vil have mig, lige at skal snakke sammen igen. Og indtil da, der vil bare sige... Fuck dig, Elias. Var det ikke fint nok? Fedt, man. Ja.